Velkommen til Tennisklub Odenses hjemmeside. Du er forhåbentlig havnet her, fordi du er interesseret i at spille tennis, hvilket vi er glade for. Vores mission er at være tennisklubben for alle. Det udlever vi ved at have tilbud til alle medlemsgrupper, uanset alder og niveau. Et kontingent hos os giver medlemskab og dermed ret til frit at booke baner på udendørsanlæggets 13 baner med andre medlemmer. Ønsker du træning ud over medlemskabet, betaler du en træningsafgift. Men mere om det senere i introen. For at blive medlem af Tennisklub Odense skal du oprette en profil og betale dit kontingent online. Du går i menuen Bliv medlem, opretter en profil og udfylder blanketten. Vi har på forhånd udfyldt en blanket her. Bemærk, at fødselsdatoen skal udfyldes korrekt, som anført. Du vælger selv dit brugernavn og dit password. Når blanketten er udfyldt, så trykker du på Opret profil. Efter du har oprettet en profil, kommer du ind i vores banebooking-system. Det er her, du skal betale dit kontingent. Du starter med at se vores forskellige kontingentformer og finder den, der passer dig. For unge seniorer, der gælder det, at du er under 25, ellers er det et seniorkontingent, som er over 25. Vores juniorkontingent dækker fra 0 til 18 år. Formiddagskontingent må du spille indtil kl. 14 i hverdagene og til kl. 13 i weekenderne. Du accepterer klubbens betingelser, venter til siden har loadet og klikker på beløbet på den kontingentform, du ønsker. Da vi nu kører med dankortbetaling, vil du blive bedt om at betale med det samme. Du udfylder kortoplysninger som anført og gennemfører betalingen. Du har nu betalt dit kontingent og er klar til at booke en bane. Vi går derfor i banebooking. Du kommer ind i banebooking, som ser således ud. Skriver dit brugernavn og dit password. Du er nu logget ind i vores bookingsystem, hvor vi har Højme indendørsbaner og Ådalen grusbaner. Vi vil nu booke en grusbane i Ådalen. Den grønne mand markerer, at banen er ledig. En rød vil markere, at den var optaget. Vi klikker nu på en vilkårlig bane, som vi gerne vil booke. Vi har søgt en medspiller frem, et andet medlem af klubben, som vi ønsker at booke banen med. Det kan man gøre i søgefunktionen. Skriv et fornavn, et efternavn. Man markerer spilleren, man ønsker at booke banen med, og trykker på Book banen. Vi kan nu se, at vores booking er markeret med en blå mand, hvilket viser, at vi har booket banen i det respektive tidspunkt. Ved at slette vores booking, vil jeg nu vise, hvordan man booker med en gæst, hvis kun en af spillerne er medlem af Tennisklub Odense. Her der vinger vi feltet af, hvor man spiller med en gæst. Det koster 75 kroner, og vi vil automatisk blive ledt ind til dankortbetalingen, hvor vi kan afregne de 75 kroner for gæsten, vi ønsker at medbringe. Ellers foregår bookingen på nøjagtig samme måde, som havde det været 2 medlemmer, der bookede banen med hinanden. Så er vi tilbage på forsiden, og jeg vil nu vise jer, hvis man er interesseret i træning, hvordan man bærer sig ad. Man går ind i menuen Træningsinfo. Inde på denne side finder man al relevant information omkring vores træning. Hvis man er nystartet junior, så klikker man på træningsholdene for nystartede juniorer. Her vil det fremgå, hvornår og hvor meget træning man kan få, hvis man er fuldstændig nystartet junior. Linksene, der ligger inde under dette felt, vil lede direkte hen til vores betalingsside, hvor man kan tilmelde og betale for den træning, som man ønsker at deltage i. På samme måde fungerer det for seniorer, der er nystartet. Der klikker man på linket for nystartede seniorer, finder træningstider og hold og betaler online. For de spillere, der allerede er integreret på træningen, finder man det fulde træningsprogram på det her link. Prisen for vores træning, altså træningsafgiften, som man betaler ud over kontingentet, har vi listet op her, hvor man kan se det givne antal af træningspas, kombineret med opstartsmåneden og prisen.
Hvis man for eksempel først starter træning i juni måned, så betaler man 675 kroner for et ugentligt træningspas resten af sæsonen. På samme måde fungerer skemaet, at hvis man starter i april måned ved sæsonstart, så koster 1 gang træning om ugen 900 kroner. Her vil du også kunne finde noget om vores træningsstruktur, vores opvarmningsprogram og vores trænerteam. Det var lidt om træning. Vi går nu tilbage til forsiden, hvor jeg får fortælle lidt generelt om vores hjemmeside og opbygningen af denne. Vores hjemmeside bruger vi til alt inden for nyheder, events og klubbens liv generelt. Det er også her, vi eksponerer klubbens sponsorer. Klubbens sponsorer kan I finde i højre side, hvor I finder kontaktoplysninger og navnene på de firmaer, klubben har aftale med. Vi opdaterer vores hjemmeside dagligt, og det er her, at I som medlemmer vil kunne finde relevante informationer med tilbud netop til dig og din familie. Som noget helt nyt har vi indført en infoaften hver onsdag fra 17 til 18 i udendørssæsonen, hvor du kan komme ned og få rigtig god instruktion i, hvordan du får mest ud af dit kontingent i Tennisklub Odense. Nu er der ikke så meget andet tilbage at sige, end at I skal være rigtig velkommen i klubben. Har du nogle spørgsmål, så tøv ikke med at ringe eller skriv. Vi står altid klar til at hjælpe. Kontaktinformationerne finder du oppe i højre hjørne. Telefonnummer direkte til manageren. Og mailadresse direkte til manageren. God fornøjelse med tennisspillet.